Mohamed Brahan, sikkert avancement her i pokalen mod Aarhus 1900. Du laver selv to mål. Hvordan var det at være tilbage i kamp? Jamen det var dejligt. Jeg har siddet ude i lang tid nu med det røde kort, som jeg fik i første kamp. Det er dejligt at være tilbage igen og score to mål, så er jeg klar til på søndag forhåbentlig. Ja, kunne du have tænkt nogle bedre måder at komme tilbage på? Nej, jeg synes, det har været tungt at være i skræmmekronen de sidste to uger, og man bare skulle træne og vente som en sulten løve på at komme i kamp igen, men det er dejligt at få scoret to mål på 45, og så med sikkert svang på 3-0. Ja, selve kampen i dag, det var vel som forventet en halvsløj bane med kort spil i duellerne, men en sikker sejr. Ja, det var lidt en vanskelig bane. Vi så det også på video, inden vi kom herover, men ja, jeg synes faktisk overraskende, så var den okay i forhold til det, vi så. Selvfølgelig kan det blive en bøvlet pokalkamp, men jeg synes, vi går videre og viser, at vi har i hvert fald et niveau eller to over det. Tak for det.